da jeg var yngre, så kæmpede jeg meget med tanker om mig selv og tanker om min egen identitet. Og rigtig mange gange, så kunne man få de der, den der følelse af, at man ikke duede noget. Og der har jeg bare oplevet i løbet af årene, hvordan Gud han har vendt mine tanker i forhold til, at i alting at være glad i ham. Og det der med, at han er med mig, den har bare betydet så utrolig meget for mig. Den har givet mig en fornemmelse af, at når jeg takker ham, og når jeg kigger rundt og kigger på de små ting i livet, og vender min holdning til taksigelse, at der oplever jeg på en helt vild måde, at han er med mig. Og de der negative tanker, nu kan man identificere dem. Altså, nu har jeg vandret med ham i over 40 år, men man kan identificere dem med det samme og sige, nå, det er ikke for dig, det ved jeg, fordi sådan er du ikke. Og det har betydet utrolig meget for min evne til at ikke være bekymret. Altså, jeg hviler i fred, fordi det er den der fredfyldenhed, som han giver os, som man kan mærke, wow, det er bare godt at være her. Og jeg behøver ikke bekymre, fordi jeg ved, at han har alting. Det har simpelthen vist mig så mange gange i mit liv. Så det der med at kigge på tingene, som kunne være svært eller kunne være bekymrende, og så sige, nej, jeg vælger at stole på, at Gud han er med mig og være taknemmelig, det har været altafgørende for mig.